det kan jeg godt lide. Det der. Jeg er syg med dem tæpper, hun har. Ja, de er dejlige, ikke? Ja, det er sådan. Men sådan har du da også nogle. Hvad? Har du også nogle? Nej, slet ikke. Nej. Har du ikke? Det har du engang. Nej. Vi har jo kun tæt over det hele. Ja, det er rigtigt. Det er fint. Det er super. Det kan ikke være værre. Så. Ej, det var fordi, så kan min mor lige pege ud, om der er noget, hun hellere vil have med end noget andet. Ja. Ja, for hun skal